anden dag blev jeg indlagt. De sagde, at jeg skulle føde et barn. Det gjorde ondt i en times tid, og så kom der et lille menneske ud. Men så var det, jeg blev bange for. Ansigtet, det var min fars. Ansigtet på babyen var min fars. Ansigtet, det var min fars. Ansigt med pipe og med briller og med hat. Her den anden dag var jeg ude på fisketur, og så fangede jeg en kæmpe tunfisk. Den var flot, og den var rigtig stor, men så kiggede jeg nærmere på dens ansigt. Og så var det, jeg blev bange for. Ansigtet, det var min fars. Ansigtet, det var min fars. Min far! Ansigtet, det var min fars. Ansigt! Med pipe og med briller og med hat. Skulle jeg ned og købe mig en stor dejlig gul ost. Det er hos den lokale ostemand, og han gav mig en dejlig grøn ost. Men så kiggede jeg nærmere på hans ansigt, og ansigtet, det var min fars. Ansigtet, det var min fars. Ansigtet, det var min fars. Ansigt pipe og monokkel og med hat. Med pipe og monokkel og med hat. Ja, med pipe og monokkel og med hat. Og hat.